du til mig? Ja. Det var godt, fordi jeg filmer. Og se vores flotte sejl. Se vores flotte sejl. Eller vores zip pack. Og lad være at kigge på ruder. Vores ruderting. Men hvad? Her. Jo, det ser godt. Det ser rigtigt ud. Hvad er for stram? Ja, det er sjovt, fordi jeg lyder frygtelig højt skræk. Men jeg kan fint med vand under. Okay. Ej, ja, det, jeg kigger ikke... jeg kigger på det, jeg laver. Ja, okay. Det betyder, at du skal løfte den dernede, så jeg kan trække den igennem. Jamen, vil du ikke binde den på først? Ned. Er det nu? Hvad laver du, Dorte? Jeg har en fest. Du har en fest? En fest. Hvad, det her? Hvad har du en fest med? Sådan nogle... Noget på 50 cm? Ej, jeg tror sådan set, det er måske mere 70. Og den glider... ikke? Hvad? Og den glider ikke, eller hvad? Ved du hvad? Det er faktisk sådan, at proppen er røget af hernede, og jeg kan ikke finde ud af at få den samlet herinde, for jeg kan ikke stemme imod. Men kan du ikke få proppen ud så? Det er træls at være derinde, når proppen er faldet af. Ja, det tror jeg også. Er du glad for din nye læsigt, Jack? Jeg er så glad for det. Zip-pack hedder den. Zip-pack. Zip-pack. Okay. Du skal sige det rigtigt. Ja. Er du glad for din nye zip-pack? Ja. Er du glad for din nye zip-pack? Har du? Ja, det vil jo... In your dream. Skal vi ikke snart have mad? Er du ikke snart færdig med din six-pack? Jeg vil have mad. Er du færdig med din six-pack? Kan du bare selv marinero din mad? No soy marinero. Er jeg færdig? Det er godt nok lige, at hun fik mit kamera med, så jeg godt nok ikke tage på.
Har du tid at smile? Eller er det meget svært? Ja, det er lidt svært at smile. Nå, nej, det var ikke det, jeg mente. Det var ikke stort svært. Thank you.